Ja, hallo, hallo. I denne video, der vil jeg vise to ting. Jeg vil vise, hvordan du laver et Google Docs dokument med en opgave i din fagmappe og gør den tilgængelig på Classroom. Jeg vil også vise, hvordan du uploader et PDF-dokument eller Word-dokument eller alle mulige andre slags dokumenter til din fagmappe og så gør den tilgængelig på dit Classroom. Jeg går først på der, hvor det sneer, drive.halvårsminde.dk. Kører ind i min klasse, fagmappe, ind under Classroom. Det er jo medie, jeg lavede den i. Dobbeltklikker. Mediefagmappe, den er der. Jeg vil ikke lave en ny mappe, undermappe her. Jeg vil simpelthen bare lige lave et nyt dokument, så jeg klikker på ny. Og Docs, OK. Og den skal hedde opgave 1, klikker på titlet op. Opgave 1, første time. Og jeg skriver ikke noget her nu, men det kunne jeg jo bare gøre. Lukker den, krydset. Så skulle vi gerne have mediefagmappe her, at den er lavet herinde. Den var der. Det var et, altså ganske almindeligt Google Docs dokument. Men det kunne også være, at jeg havde et PDF dokument. Jeg tager bare fat i den, klikker og trækker den over. Så har jeg to dokumenter, jeg vil gøre tilgængelige i min klassefagmappe her. Jeg skal ind i Classroom. Google.com. Og finder mit fag. Igen skal jeg lige sørge for at være rigtig logget ind. Jeg kan jo lige lave et link, hvis det, ja, den er jo der. Jeg kan lige ind i medie, linjefag. For det første, så har jeg jo lige vist, at vi kan have sådan en klassefagmappe over og om. Så der kan eleverne så altid gå ind og finde den der ved at klikke der. Så der ligger de jo. Men jeg kan jo også bare være ind i klassen og så sige, ind i min strøm her, der vil jeg egentlig lige godt gør dokumentet tilgængeligt. Så jeg siger her, hej, her er papiret til i morgen. Klikker på ikke upload en fil, fordi det er ikke noget, der ligger på min lokalcomputer, men jeg klikker på min sky harddisk, hvis man kan sige det sådan. Gå ind og finder. Mit drev, det er der. Classroom er der. Mit linjefag er der. Og jeg skal så have fat i mit Google Docs dokument. Ja, der. Og jeg indsender. Bum. Så ligger den der. Og så er papir, arbejdspapir der til i morgen. Hvis jeg nu går tilbage til Drive og ændrer det videre, så er det faktisk også ændret her. Så det er fuldstændig dynamisk. 3 minutter og 15. Google Classroom. Hej.